Tillykke med jeres fine nye lokaler hernede i Østjysk Hunting Center. Hvad forventer I af den nye beliggenhed, I har hernede? Altså, vi er jo flyttet i en symbiose, kan man sige, hvor vi håber på, at vi 4 firmaer, vi kan støtte hinanden. Det er de samme interessegrupper, der vil komme her, og med det samme formål. Så de kunder, som Østjysk Våbenhandel har i dag, det skulle gerne blive Jelling Jagtrejsers, nogle af dem, og så videre, og så videre. Så det er forventningerne, men træerne vokser jo ikke ind i himlen. Jeg tror på, at vi vil få en fremgang, men at sætte procenter eller et eller andet på, det tør jeg ikke. Nej, men det ser jo rigtig fint ud, og der er mange mennesker i dag, så har du allerede nogle gode råd til de jægere, der gerne vil afsted på jagtrejse her i nærmeste fremtid? Altså jeg kan jo sige, at hvis de køber jagtrejser i dag, så sparer de 1.000 kroner, uanset hvor de rejser hen. Men vi har mange tilbud og mange lande at tilbyde. Vi har 35 forskellige destinationer worldwide fordelt på 5 kontinenter, så det er bare med at hugge til. Mulighederne er der, så... Super. Hvis du skulle sige lidt om sådan jeres hoveddestinationer og de vildarter, Jelling Jagtrejser beskæftiger sig mest med, hvad vil det så være? Altså det er jo traditionelt lande som England, Skotland, Polen, Ungarn og dermed, hvad skal vi sige, de mest almindelige trofæer. Det er råvildt, det er hjortevildt, det er vildsvin, som vi selv og flest rejser til, helt sikkert. Kasper, hvis nu vi skal snakke lidt mere om Skotland, som er en af de store jagtdestinationer for danske jægere, hvad er det så for en organisation, I har deroppe? Hvad er det for en jagt? Hvordan foregår den? Kan du forklare lidt mere om det? Altså det, jeg kan sige generelt om vores samarbejde med Skotsport, er jo, at det er nogle særdeles fine og gode rejser, vi laver derovre. De er måske en anelse mere kostbare, end de er så mange andre steder, men man får fuld valuta for pengene. Vi samarbejder jo med Alf Sørensen, som grundlagde Skotsport for 30 år siden, og som i dag har sit hovedkontor over på Learning House i Aberdeenshire, og vi sender rigtig mange bukkejægere og rigtig mange hjortejægere over til Alf og har et fremragende samarbejde og har haft siden januar 2012. Det er vi glade ved, og det tror vi på, at vi fremadrettet kan blive endnu bedre til. Vi laver også en del rough shooting arrangementer i de sene tidlige vintermåneder. Og
Jeg kan kun sige, at det er gode arrangementer, der er professionelt tilrettelagt, og det er vi glade for. Der er masser af muligheder. Bukkejagten i Skotland, er det sådan meget pyrsjagt og op i hillsen, eller er det mere nede i lavlandet, i de lidt mere skovrige områder, eller hvordan ser det ud? Det afhænger lidt af, hvordan man rent fysisk er skruet sammen. Hvis man gerne vil på hill-stalking efter buk, så kan det sagtens lade sig gøre. Men de fleste vil jo, når de jager over hos Alf Sørensen, gerne skyde store trofæer. Og der er vi jo nødt til at sige, at de tunge bukke, de går i lavlandsområderne, i kanten af landbrugsrevier og sådan nogle steder, og ikke op på bakken. Hvis nu bruger du selv ordet tunge bukke. Hvad kan man forvente sig som jæger, hvis man tager over til Alf og gerne vil skyde en forholdsvis stor buk? Altså, vi kan jo sige, at cirka 20% af de trofæer, der nedlægges på vores skotske revier, det er medaljebukke. Det er jo heldigvis svært at sælge guldbukke. Der er til kunder, der ringer og spørger, om de kan købe en guldbukke. Det kan de ikke, hverken ved Jelling Jagtrejser eller ved Skotsport. Men vi kan sælge dem tilgang til nogle revier, hvor der er sandsynligt, at der vil falde medaljetrofæer. Men vi kan naturligvis ikke stå og sælge dem. Så let er det ikke. Sådan skal jagten jo være, kan man sige. Sådan skal jagten være, ja. Hvis vi så går lidt over på hjortesiden, hvad er det så for en hjortejagt, man kan forvente, når man kommer til Skotland? Jamen, det er jo en traditionel højlandshjort, der jages, og den stiller jo lidt krav til fysik og kondition. Men det er jo ikke den store midteuropæiske kronhjort i 18 ender størrelse, men normalt får man på en jagt i Skotland en god hjort med sig hjem, og så måske en lidt mindre. Men stadigvæk er det fine trofæer. Det lyder rigtig spændende. Sidst, hvis vi snakker rough shooting, hvor mange skal man så helst være for at komme på sådan en rough shooting i Skotland? Altså, det perfekte antal til rough shooting i Skotland er fra 4 til 6 jægere. Det er et passende antal, så kan det organiseres rigtig fint, og man har også mulighed for at skyde rigtig mange forskellige vildarter. Er man flere deltagere, så bliver det nærmest sådan noget, drevet fasanjagt og så videre. Men ren rough shooting, hvor man skyder det, man kalder en mixed basket af vildt, der er det rigtige antal 4 til 6 personer.